tirsdag morgen her i Udomtani. 15 grader. Pis. Hammerne koldt, og det var jo kun omkring 10 grader, da jeg stod op. Jeg sidder her på morgenmadsrestauranten for min kaffe. Og så har jeg lige bestilt en gang æg i pande. Så det er lige sidde og spise sammen med jer. Der har spurgt om et par spørgsmål fra i går, da jeg lavede live video. Der kom vi lidt på det der med at have land her i Isaren. Der er rigtig mange mennesker, der har land. Der er rigtig mange mennesker, der har skøder til at ligge i skuffen. Og de vil ikke sælge deres jord. Det er jo selvfølgelig fordi, at i Thailand og her i Isaren, der har man arvet alle de her jordstykker. Der har man en mening om det, at man gemmer jordstykkerne. Man skal ikke ud og lave forretning. Man kan jo ikke rigtig finde ud af at lave forretning, når det kommer til stykket. Altså, Isaren-folket er et bondefolk. Det er landmænd, de har forstand på marker og korn. Og så fra omkring 70 til 90 år siden her, hvor jeg bor, det var det tidsrum, hvor man lavede alle skovene om til marker. Og det var så også det tidsrum, hvor regeringen, det vil så sige, det, i det tilfælde her, hvor jeg sidder, der var det inde i Udomtani, der blev man enige om at give landsbyformændene og de der offentlige ansatte nogle opgaver til de bønder, der godt ville have noget land. De kunne bare gå ud og tage noget land. De kunne bare tage noget land og så dele det op. De kunne bare sætte pæle op, og så ville man senere hen komme ud og lave skøder på stederne. Og det er faktisk det, der er årsagen til, at mange familier, der har været flittige til at lave landbrug og været villige til at hjælpe med at fælde skove og lave marker. Dengang der tænkte man jo ikke på, at det ville blive en høj pris for nogle marker, nogle steder, og man vidste heller ikke på den gang, hvor ville der komme skoler, hvor ville der komme universiteter, hvor ville der komme supermarkeder, og hvor ville der komme alt det, der gør, at priserne på jord stiger. Ligesom vi ser for eksempel ude i San Prag, hvor jeg bor, hvor man bygger universiteter, og man bygger ting, som rent faktisk kommer til at gøre, at de opstødende jordstykker, de hæver sig jo helt vildt i pris. Så på den måde der er der en kæmpe lang forklaring på mange ting. Så var der i går et par stykker, der spurgte, om jeg ikke kunne prøve at fortælle lidt om, hvad priserne på jord er her i Thailand. Og det er jo selvfølgelig et spørgsmål, ligesom i Danmark, det kan man jo ikke sige. Men jeg kan sige nogle ting, sådan gængse ting, omkring det med jordstykker og det med eje jord. Og det med at komme jord på, når man har købt et stykke jord. Hvorfor kommer de jord på? Og hvad koster det at fylde jord på? Så den her udsendelse, den bliver måske lige 5-10 minutter lang, men det må I jo, I kan bare hoppe af, hvis der er sådan, I ikke giver os at kigge med. Og hvis der er sådan, at I er nogen af dem, der er godt. Jeg kommer lige lidt af det her Maggie, det kommer jeg på med æggekage. Fordi det gør jeg i stedet for at komme salt på, og det smager nemlig skide godt. Som sagt, regeringen i Thailand, vi kan lige tage den der med at komme jord på de jordstykker, som man nu har købt, eller man nu skal have sammen med familien, før man kommer hjem fra Danmark, så har man måske fået et stykke jord, eller man har købt et stykke jord. Og så finder man ud af, at de snakker hele tiden om, at der skal jord på. Hvorfor skal der jord på? Det er sådan. Men har du så jord, og du ligger ud til en vej, hvis du bor i et område, hvor det er sådan en rimelig flat område, så er det mange gange sådan, man siger, i regntiden, der vil det oversvømme. Og der har regeringen, fra dengang de lavede veje, der har de nivelleret ud. De har jo sådan set hvor er det, der hedder Thailands normale nul. Det vil sige, hvor mange meter vi over havets overflade. Hvordan får vi regnvandet væk i regntiden? Og på den måde har man selvfølgelig lavet alle de store amtsveje i Thailand, sådan så de ikke oversvømmer. For det meste ikke oversvømmer. Og alle de jordstykker, som vi andre vi så kan komme og købe, der er mange gange, der siger man, vi skal have jord på, vi skal have jord på, så siger man, hvor meget jord skal vi have på? Ja, der tager man normalt fra overkanten af vejen, der ligger derude, og det kan være en halv meter, man skal have på af jord, det kan være en hel meter, man skal have på af jord. Jeg er samtidig udsat for, det er 2 meter jord, der skal fyldes på, for at komme op på niveau med vejen derude. Og når man kommer op på niveauen af vejen derude, så har man en lille sikkerhed for, ja, så det jord, man har, det stykke land, man har, det oversvømmer ikke i regntiden. Så kan vandet komme væk. De har nogle steder, det kan komme væk. Det er en af de årsager til, at de kommer jord på. Det er simpelthen for at få vandet væk i regntiden.
med hensyn til klarokering og vand ind og vand ud her i Thailand. Hvis du bor ligesom mig her i Udon Thani, du bor på landet, jeg bor i Dambun, altså i det sub-distrikt af Udon Thani, ude som Plau. Der skal også have en byggetilladelse, men det hedder en byggetilladelse. Men det vi går her, vi går bare ind og fortæller. Vi går i gang med at bygge derude, er der nogen problemer i det? Og så siger de bare, nej, det kan du bare gøre. Og så er der også nogen, ligesom min kammerat Sten Nejhane, der har været inde for dokumentation, altså dokumenter, godkendelses byggetilladelse, sådan at hvis du for eksempel de kommer og skal lave en lufthavn på et tidspunkt i det område, så har du jo søgt om at få lavet hus, og så har de et altså andet, så får de et ansvar over for dig, hvis du har en byggetilladelse. Men ellers er det ikke et krav på den måde, i hvert fald ikke her, hvor jeg bor. Med hensyn til klarokering, i Thailand har man jo ikke offentlig klarokering endnu. Man har sin egen måde at komme af med sit skidt og sit pis på. Og der er mange gange, der kan man købe de her store, sorte septitanke, hvor der er et overløbsrør. Altså alt dit toilet, det, når du rykker ned i toilettet, så ryger det ud i den her septitanke, og det ryger så alt dit lort og dit skidt, og det ryger til bunden, og så er det overskyldende vand, det ryger bare ud. Det kan du så lægge ud i det en kanal, der ligger langs marken, eller hvor pokker du vel. Det er det system, man kører med lige i øjeblikket. Der er ikke nogen fælles offentlig opsamlingssted, hvor man laver, ligesom i Vejle, hvor jeg kommer fra, hvor hver gang jeg gravede rør ned, da jeg var brugt maskinen før, jamen så lander alt pis og lort, det render ned på et rensningsværk, hvor man så udnytter de ting, altså pis og lort, man laver jo gas, og man laver muld ud af det sidste, og så det sidste vand, ja, det hælder man jo i Vejle Fjord, det er jo lige så rent som drikkevand. Det gør man ikke i Thailand, altså kører du stuk jord i Thailand, så kommer man jord på, og jord man kommer på, det kommer man på for ikke at få regn. Men man kunne også sige, ja, men det er da ikke nødvendigt at komme jord på, vi kan da bare sætte huset på nogle pæle. Ja, men så er hele dine have, der bare stå oversvømmet, når sådan, det regner i regntiden. Så man skal lige vurdere, om gå i kig om stedet her, jeg har, er det nødvendigt at komme jord på. Og man kan også godt se, hvis man kører rundt i byer, sådan her i Thailand, så mange gange, når man kører ind i deres indkørsel, så kører man jo kraftigt op på en stigning, der er en meter eller to meter højere niveau. Det er jo sådan set for mig et. Jeg overdriver de jo også mange gange, tager jeg. Men med hensyn til priser på jorden. Hvis du er i et område af Thailand, det er her i Isan, hvor der ikke er noget tæt på en by, hvor der ikke er noget, hvad skal man sige, der kan trække priserne op, og det er kun landbrugsjord. Der ikke er, nu taler jeg om et eventuelt sted, det kan være en leje, en to leje, en tre leje stykke jord. Der ikke er nogen hus på, det er et bundet område. Det er måske kun med en grusvej hen til. Der er ikke noget elektricitet, men der er det her jord. Og man skal lige 100 meter ned fra hovedvejen ned ad en grusvej, og så kommer man ned til det her jord. Så da jeg startede med at komme i Thailand, der var sådan et stykke jord, typisk kost 30-40.000 baht per lej. Nu her, og så skal der også lige snakkes om, hvis der er skøde på jord, eller ikke skøde på jord. Nu er der jo 5 forskellige skødetyper i Thailand, og der skal man lige være sikker på, at det er dem, der hedder Norsor Sam eller Chanot. Det er de to typer af skøder, du kan handle med i dit navn. Altså, du kan også godt handle med de andre skøder, men det er ikke i dit navn. På den måde forstår du, at du får et stykke jord af staten til at dyrke på, og det kan du godt få som et skøde. Men det skøde, det kan du ikke få stemplet ved staten, at det er dit jord. Du kan kun få det som et brugsjord, til du kan dyrke på det. Men har du et skøde, et rigtigt skøde, du kan omskøde til en anden, hvis det er sådan, du vil sælge det, så det skøde, det gør, at din jord derude, det bliver mere værd i pris, når du skal købe og sælge. Eller når du skal sælge. Og igen, hvis det er landbrugsjord, der ikke er noget hus, der ikke er noget facilitet, der er ikke noget strøm, der er ikke noget vand, du skal selv til at lave det hele. Så her i området, der ligger det omkring 100.000 baht, cirka 100, mellem 80.000 og 120.000 baht for en leje. Hvis der ikke er strøm, hvis der ikke er god vej,
og sådan. Og så kan du begynde at plus på det stykke jord. Hvis det så er en asfalteret vej eller en betonvej ned til dit jord, du ligger helt op til den vej, så kan det stige til 200.000 watt per leje eller 300.000 watt per leje. Det kommer også an på, hvad det er for noget jord. Hvis det er god landbrugsjord, eller hvis det er en skov, du er ved at sælge med gode træer, hvis det er tigtræer eller de her majdang, de her røde, store røde, det kommer også an på, hvad du har på det jord, af hvad du kan få for det jord, når du sælger, eller hvad du skal give for det, når du køber. Men jeg vil sige, de stykker jord, jeg har været med til at købe til familien, når de har været ude, og nu min familie har købt meget, købt meget, solgt meget jord. De arbejder med jordstykker i mange år, og der har jeg jo selvfølgelig været med på sidelinjen og taget billeder, og I har også set mig på Facebook være med til at lave forskellige projekter, så er det lige, så skriver jeg, nu er det solgt, og så er det fint, at jeg er kommet en eller anden, og så kan de se, der er lige en fortjeneste, der den stumper vi lige, og så kører de videre på den måde. Det synes jeg faktisk er en god måde at lave penge på i Thailand, og det kunne jeg sagtens anbefale jer, som også godt vil lave nogle penge af jeres, lave nogle investeringer her i Thailand. Men det kræver bare, at man sætter sig rigtig godt ind i tingene, og er klar over, hvad de forskellige områder koster, altså hvad jorden koster de forskellige områder i Saren. Der er man simpelthen bare nødt til at bruge noget tid og tage ud og så finde ud af, hvad er jordpriserne her, hvad her vil jeg give. Og hvis jeg nu køber det her stykke jord, det er fyldt med træ, det er fyldt med ukrudt, jeg skal have det ryddet. Har jeg en gravmaskine, der kan gøre det? Altså hele det projekt med at få så et stykke jord ryddet og gjort rent, det skal man kunne. Det skal man vide noget om. Men det er i hvert fald et job, et erhverv, som kan give gode penge faktisk. Og hvad var det så, der blev spurgt om? Lad os nu lige få lidt at spise. Det står jo bliver koldt i dag her. Det er faktisk helt rart at være sammen med her på Facebook sådan live. Jeg kan se, at der ser en del mennesker, så jeg kigger med. Det, jeg ser spiser her, det er jo til dem, der lige er kommet med, det er æg i pande. Det er tre æg, der bliver lavet som en æggekage. Så er det kaffe, og så er det te. Kaffe og te og æg, og det koster alt i alt 50 baht, 10 kroner. Og man kører bare lige ind, og så siger man hej, og så ved de hvad, efter to tre gange man er kommet, så ved de jo hvad du skal have, så det er mig. Ja, tusind tak, Nai Han, og jeg kan også, nu mens jeg lige har Nai Han her på skærmen, anbefale at alle dem der ser og kigger med, alle dem der ser den her video efter vi har lavet den her opdatering på landstykker og hvordan man skal passe på de forskellige ting, så kan man jo gå ind i gruppen, der hedder Hus i Thailand, og spole tilbage, eventuelt gå ind under videoer, gå ind under fotos, og gå ind under alle de oplysninger, der er allerede lagt op på Hus i Thailand. Der er faktisk også, hvor Sten er inde på kontoret, hvad det hedder, det hedder nærmest amtskontoret, for at lave det her byggetilladelse, og så kan man jo se, hvordan han gjorde det, og han forstår også og fortæller, hvad det er, de skal bruge faktisk af dokumenter, for at kan lave din byggetilladelse, så den gælder, at du har et gyldigt dokument, der så fortæller, at de kan ikke bare rykke din grund ned, de kan ikke bare komme og lave en motorvej igennem, uden de skal betale fuld pris tilbage til dig for din grund. Så det er sådan en form for sikkerhed, man har der. Ellers vil jeg sige, bare kom med nogle spørgsmål, hvis det er. Hvis I har nogle problemer, nogle opgaver, eller I ikke lige ved, hvordan man skulle takle et eller andet med, hvis du gjorde der, jamen så kan vi jo tage en her på nettet. Jeg kan også sige, at når du skal til at have jord på, så er der to slags lastbiltyper her i Thailand, der ligger og kører og hælder jord på. Der er dem der her, Poklore. Puk, det er jo 6. Puk, 6 hjuler. Lår, det betyder hjul. Puk, lår, 6 hjul. De 6 hjul lastbiler, det er, du skal bare tælle fælgene, tælle dækkene på en lastbil. 2 foran og 4 bag. Dæk og en tvillinghjul. Det er 6 hjuler.
Det er de små lastbiler. Så kan du sige, jamen hvad er prisen for sådan en 6-hjul lastbil, der kommer og smiger en læs? Jeg har cirka 4 kubikmeter på en. Hvad koster sådan en? Og der kommer det helt afstand på, hvor er hans grusgrav. Grusgrav, det vil sige dem, der er i gang med at lave fiskedamme, eller dem, der er i gang med at få gravet jord af. Hvor mange kilometer er der hen fra den gravmaskine, og så hen til dit jord? Det kommer prisen per lastbil an på. Og man siger her, hvor jeg bor, hvis du kan køre en runde på under 1 kilometer, så kan du få sådan en 6-hjulet lastbil for mellem 300 og 400 baht per læs. Hvis det er en 10-hjulet, altså en buggy, det vi kalder på dansk en buggyvogn, buggy-lastbil, 2, 4, 6, 8 hjul i bag, 2 foran, ziplore, en ziplore, der vil den normalt koste her, hvor jeg bor, omkring 800 baht, hvis det er inden for en kilometer, hvor han skal køre. Hvis det er nogen, du kender, og det er, hvis det er et stort stykke jord, du skal have, hvor det er rigtig mange læs, de skal ligge og køre en hel dag, så går du presse prisen ned på 600 baht per bil, hvis det er inden for en kilometer. Hvis det så plus en kilometer mere, jamen, så skal du regne med, at ryge 200 baht på per læs. Og det skal man lade være med at presse dem i priserne, for det får man ikke noget ud af, fordi de har de der priser der. Og det er heller ikke dyrt, faktisk. Og de kommer jo gerne 10 kubikmeter på sådan en lastbil og fylder hele laget op. Så der er mange. Når du flytter til Thailand, og du gerne vil bygge hus i Thailand, så er der mange, enormt mange ting, som man kommer til at opleve, man ikke har oplevet i Danmark. Fordi der, Thailand, det er ikke et land, som er, skal vi kalde det, færdig tegnet på tegnebrættet. Det vil sige, for eksempel, hvis du har et område, hvor du har nogen, der skal til at bygge, lad os sige, der er et område, en vej, så er der 6 mennesker, der skal til at bygge et hus på siden af den vej, så vil jeg godt garantere for, at alle de 6 mennesker, de har ikke samme, de er ikke samme højde. Altså, de er ikke samme niveau på deres have og deres gulv inde i deres hus. Det er både i Vejle, og vi laver byggegrunden med gravmaskinen. Så får du jo en tegning og et mål. Der skal gulvet højde være. Der skal din kraklæning ligge. Der skal de forskellige ting ligge i den højde der. Det står mål på din tegning, du får til din gravmaskine. Og så kører du bare afsted ud af. Så har du en mand, du er inde i hjælpemand til at sige, jeg skal lige 40 cm mere af, der skal lige 10 cm mere af, og nu passer den der, det, nu passer det. Men i Thailand, der er der ikke nogen standarder. Det, altså, Thailand er så ung et land med hensyn til systemer. At du kan bygge i hvilken højde niveau du vil, og det synes jeg er lidt ærgerligt. For det ser der pæne ud, når du kommer ind i en dansk boligkvarter, og så er der system og der er stil over det, men det er de altså pisse ligeglade med her i Thailand. Du kan bygge i hvilken højde du vil. Du kan godt bygge, så det hele er oversvømmet. Du kan godt bygge, så det står 2 meter over terræn. Det er de ligeglade med. Det er ikke vigtigt for dem overhovedet, men det er det jo for os i Danmark. Det er jo en lille smule om jord. Skøder. Det med at lave noget her i Thailand er det, som vi kender fra Danmark af med hensyn til bolig eller hus. Det er pisse koldt ude. Det er overskyet. Jeg skal faktisk på posthuset nu her med to hele rugbrød, som jeg købte nede ved gården. Der er lavet af Valsemøllens mel og kerner. Der laver gården med på korner og rugbrød til os alle sammen. Men der er nogle enkelte stykker, de laver faktisk selv. Men så jeg køber på posthuset her med to hele stykker rugbrød til Montana, som er over i Vietnam. Så jeg sender 2 Valsemøllebrød til Vietnam her, når jeg lige har fået min kaffe. Nu vil jeg bare sige rigtig mange tak, fordi I lige gav jer at bruge, ja, efterhånden en lang video her på mig. Og vi kommer selvfølgelig tilbage lige snart, der er en ny update. Nu vil jeg have min kaffe drukken og mit æg spist. Vi ses derude. Jeg har fået det varme tøj på i dag, og jeg har også min maske her til det system, de kører med herude. De er jo hammerne bange for det her COVID herude, det er der nok ikke noget at sige til. Men tak, fordi du kigger med, og vi ses i hvert fald ved næste update, lige snart der kommer noget på tapetet, eller der er nogen, der spørger om et eller andet, så får vi en ordning på det, hvis det er noget, vi kan klare. Tak fordi du kiggede med. Så var det i kamp.